Løjse derude på Facebook. Ja, så gik det hen og blev fredag. Og så blev det tid til fredagsvideo. Ja, så plejer det jo at hedde sig, men det skulle jo sådan set hedde torsdag. Og ja, det kommer vi nå lidt senere. Men hvad skal vi snakke om i dag? Og hvad skal vi få tid til at gå med her i den her lidt forlænget weekend? Ja, vi kan lige starte med vejret, det er hvad jeg snakker om. Det gjorde vi det var der heller sidste weekend. Det regner, det blæser, og det er faktisk super bøv. Nå, jamen hvad er nu den af? At lave fredagsvideo en torsdag, det er da simpelthen uskik. Jo, men jeg tænkte, det ville være så dumt og så akavet, hvis jeg skal lave en gejlet video, at jeg skal gøre det i morgen, fordi at jeg havde lige nogle andre planer i morgen, og så ja, jeg var fri i morgen. Nå, jamen hvad så? Jamen ja, I har jo nok de fleste af jer, der følger mig ind over net, og jeg kan godt sige, at der er mænd, der har delt min lille til salgsopslag omkring mit musikanlæg. Og jamen, så tænkte jeg jo, hvad hulen er nu det for noget? Hvad skal det til for og hvorfor vil han nu sælge, og skal han da spille musik med? Og så er der nok også nogen, der tænker, det får han får aldrig nogensinde de penge for. Det tror jeg nu heller ikke selv, men nu skal det prøves. Så vil jeg så lige indskyde en bemærkning. Hvis der er nogen, der har sådan underhåndslovet og spillet her i nærmest fremtid, så står jeg det stadigvæk ved magt. Skulle der være en, der kommer og byder over og sådan noget, så bliver det selvfølgelig med den klausul, at jeg skal lige være færdig med mit jobs, før at det kan overdrages. Så, men jeg synes bare lige, jo, jeg har nogen i svag erindring, som jeg godt kan huske, jeg skal måske, men kan jeg lige give mig en lille messenger, eller en sms, eller en mail omkring, husk nu lige den der dato der, fordi det har helt styr. Så er opfordringen lige givet videre der. Nej, men grunden til, det er på en måde, at skulle man det er meget udstyr af stående for så lidt af bruger. Det er jo en ting. Jeg er heldigvis så privilegeret, at over på mit fantastiske arbejde, der kan have til at stå. Men skulle jeg til at ud og leje plads til, for jeg kan have stående derhjemme i vores lille hus, så ville det simpelthen blive for omkostningsfuldt. Og så lidt, jamen I har nok hørt udtrykket før, tiden er bare blevet en anden. Det musik, som der er mænd, der vil høre i dag, er i hvert fald dem, som jeg åbenbart skal spille for. Jamen undskyld udtrykket, det er fisme, der er det værste crap, der findes. Det bliver en lang aften, og især lige af det, når man er færdig med at spise, fordi under spisen, der går det sådan set meget godt, fordi der sidder folk jo og passer til mad og snak og alt det der pjat, så der spiller jeg bare sådan lidt instrumental og lidt forskellige numre med både det ene og det andet, Larsen, Bamse og hvad er jamen, der er jo mange numre, og der er mange kunstnere, man kan spille. Så er det, når det der dans, der går i gang, og det er jo ligesom lagt op til, at når man har hyret en DJ, så skal man jo kunne ønske en masse, og det er åben for at spille over det, der bliver ønsket, i hvert fald det, jeg kan finde. Men der er bare meget af det er simpelthen, jeg ved ikke, hvad der går galt med den slags musik, men jamen, jeg er jo også snæversyn, så ja, man kan jo nævne sådan som Gulddreng, og ja, men jeg kunne nævne som andet, men jeg har man selvfølgelig lige og tunge alle sammen, men der er godt nok noget af det, der er noget forfærdeligt crap. Nå, så det kan jo være en ting af det, og altså blandt andet, og så, ja, jeg lige læste det der med, så må udstyre stå, som man bruger så lidt. Jeg tror, der er så mange fester, som der har været. Jeg tror, der er mænd, der enten så rejser de ud, og så laver de et eller andet rigtig hyggeligt, komme sammen i en sommerhus eller et hotel eller et eller andet for det nærmeste familie, og så er det den måde, man afvikler en fødselsdag eller et eller andet. Og det er jo fair nok,
det er jo det, man skal jo gøre, hvad man har lyst til i dag, heldigvis for det. Men det gør jo så bare, at det belæggrund for at have sådan noget, som det jeg har kørende på amatørplan, det er der sgu basis for. Så, men sådan er det. Jeg har jo spillet musik. Vi har boet i Lervad i over 30 år, og jeg har spillet til faktisk der, så at sige 99% af de gadefester, der er blevet holdt, og det har været utrolig glad og taknemmelig for, og der er så lige den, altså så røger det musik, man spiller, det er jo noget, man godt selv kan lide at høre. Jeg tror nu ellers, når jeg er ude og spille, jeg har en meget bred spektre af god, især dansk musik, men det er nok, fordi jeg er nok det der hedder det der soft pop og så dance top genren, det elsker jeg simpelthen. Nå, men husk det lige, jer der har booket mig ude i fremtiden, giv mig da lige en hint, fordi at selvfølgelig skal vi da afvikle det. Det er der er manden, der står ved mine aftaler, og det skal vi huske. Jamen ellers så, der er sgu rigtig noget, hvad der er politisk, man kan snakke om. Det er jo faktisk, det rører sig en del i Randers, men det er fandme noget værre roderi, og ja, altså, det er så meget politisk, det er sådan mere, jeg har noget imod, at firmaer tjener penge, det skal I lige huske. Fordi tjener de penge, så kan de jo i visse tilfælde udvikle sig og gå ved, selvom det altid er en fordel, i hvert fald i min verden. Jeg kan godt lide en lille virksomhed, men det fører mig hen til Novo Nordisk. Jeg ved godt, de gør en masse, og de opfinder en masse gode ting og sådan ting, men skal man have så mange milliarder i overskud, og det er lidt, altså, det bærer lidt præg af, at her der skummer man virkelig fløden. Fordi nu blandt andet det der slankemiddel, der de sælger, de påstår, hvis de har underskud af det, jeg tror jo. Men tag nu og sætte det ned i en prisleje, sådan at staten ikke skal betale så mange penge, og at Sygeforsikringen Danmark er lige ved at gå konkurs, eller lidt og underskud i kasse, bare fordi de skal betale så meget i tilskud til det der slankemedicin, eller diabetesmedicin, som det jo er. For jeg synes, det gør jo virkelig noget godt for dem, der har svært ved det. Og en anden burde nok over måske tage det, fordi jeg er også dem der har svært ved at få gjort rigtig noget ved det, og så videre det dur. Men så ved jeg godt, at manden siger, at jeg tager bare nu sammen. Kom nu i gang med at træne og være så aktiv og alt muligt. Ja, det er fint nok. Nej, så tror jeg simpelthen, jeg har så hulen, tror jeg, men så er vi jo hen ved, hvad fanden skal vi da få tid til at gå med sådan en weekend der, og ja, men lørdag, der damper vi simpelthen, jeg kan lige nævne, inden nu er der snart det, at nu i dag har jeg kørt hjem så tidligt, fordi at jeg var godt med, så nu kan jeg da få bilvasket i dag, inden kl. 12, det er jo der, hvor jeg har abonnement til, det har I jo nok hørt. Men så lørdag, der vil vi simpelthen dampe afsted til op på den anden side af Roslev. Det er jo fandme helt oppe i nærheden af Limfjord snart. Der skal vi op i Duruphallen til kæmpe tarteletfest. Og det er jo selvfølgelig med Danmarks bedste danseband, Kim og Hallo jo. Det kan jo trække os hvor som helst hen og til hvilket som helst arrangement. Så siger I tarteletfest, hvad i hulen er det for noget hjemme? Vi ved faktisk, jo det gør vi, vi har hørt noget om, for vi har en par gode venner, vi skal være sammen med, som har prøvet det sidste år, og de siger, hvad forbruger for det, og når de siger, så tror jeg sgu, det er helt ringe. Men det er simpelthen bare tarteletter i 1 milliard afskygning. Det er lige fra forret til hovedret til dessert, det foregår sgu simpelthen i sådan en tarteletskål der. Så det bliver sgu sjovt, og det er billigt, 235 kroner per næse, inklusiv mad og musik og dans og hele molevitsen. Men det kan ikke betale sig at ringe op, fordi der er totalt booket, så men det er noget det har vi bestilt i, det er et halvt år siden, tænker jeg, vi bestilte det, eller hvornår det var. Fordi det skulle vi altså prøve, så det vil vi. Og så ja, når det så er overstanden, og vi engang har fået nøjen og er tjenlige til at gå føre bil, så skal vi jo hjem igen. Så går sådan en weekend jo super godt med det. Nej, men
Skal vi bare lige have et par numre med før nævnte band. Kim og hallo. Og det første nummer, jeg vil spille for jer, det er Rykker det. Rykker det, rokker det, virker det, lokker det smilet frem. Tør nu tro, at du åbner en dør på klem. Håber du kan lide det jeg har at sige, for det her er din melodi. Fra det sted på scenen, hvor jeg står, ser jeg dig igen på dansegulvet. Jeg har skrevet tonerne med dig i fantasi. Ved du må at være og en er din. Rykker det, rokker det, virker det, lokker det smilet frem. Tør nu tro, at du åbner en dør på klem. Her kommer næste nummer, det er Turbo. Nej, sludder. Tuba Tom. Der var en mand, de kaldte ham for Tuba Tom. Hør hvordan det gik dengang, da han til Cuba kom. Tuba Tom, han drak Lumumba dagen lang. Dansede rumba-dans lige til Sankt Hans, sikken en sving om. Uha, for Tuba Tom, han faldt i tynden med den mørke rom. Og det synes han nu faktisk herligt om, vores Tuba Tom. Uha, for Tuba Tom, han sang til bunds, da han gik nedenom. I tynden med den gode Havana rom. Tuba Tom her med Danmarks bedste danseband, Kim og hallo. Ja, du var faktisk landet her i Tistrup. Og lige kørt ind i vasken. Jeg lige tænker, hvorfor helvede hænger han ud af vinduet. Jamen, det her lokum af biler her, den er så bred, at der er anden 7 cm over hver sides. Og den skal lidt præcis ind, og det kan jeg bedst lige ved at kassere i uge. Så derfor, der var et eller andet, der ville lige, men det har jeg selvfølgelig glemt nu. Men lidt negativ skal jeg sgu have i dag. Jeg så lige dieselolie 13 kroner og 9 øre. Og jeg skal hen og have tanke, der er kun ganske lidt over. Jeg skal ud og køre og bruge en hel tank i dag, eller i lørdag der. Så. Og sådan er det. Det bliver dyre. Det koster. Kan I nu have en fantastisk god weekend derude? Lad nu være med at lave noget i senere fortryder, fordi som jeg plejer at sige, der kommer jo en dag i morgen. Så kan I holde i munter. Hej.